Hey, så folkens, og velkommen tilbage til en Matrix-video. Det er godt nok lang tid siden, vi har haft sådan en video herovre. Det er faktisk præcis en måned siden, fordi i dag er det den 9. marts, og sidste gang, jeg lavede en Matrix-video op, det var den 9. februar. Ja, så det er faktisk præcis en måned siden. Ja, jeg har ikke lavet så meget herinde i den måned, men jeg har fået eller på en stream, der begyndte vi lidt på en anden vindmølle derovre, så vi kun er en, men to. Jeg tænker, vi på et tidspunkt op på tre, men indtil videre, vi har kun to. Men jeg vil egentlig gerne lige høre jer. Hvordan der bøtten lige rammer. Hvilken en af dem, I synes, der er pænest? Fordi jeg bruger normalt spruce-wood til at bygge, men det kommer jeg nok også til at bruge til alt andet. Men jeg synes, den der er pænest. Men den er måske sådan lidt mørk, jeg ved ikke. Jeg vil bare gerne lige høre, hvilken en I synes passer bedst. Og måske jeg skulle lave for eksempel tre af dem. Bare hvor den ene, der var dark oak wood. Så er det en med spruce, og så er der en med bare normalt oakwood. Så vi har tre forskellige. Men ja, det vil jeg gerne høre jeres mening på. Så begynder jeg at klæde et lille smule, hvor den løber hurtigt. Kan du komme her? Kan du ramme mig? Hva? Au, det kunne du godt. Hoppede jeg ikke lige to blocks der næsten? På grund af, at jeg sådan blev skadet eller noget. Noget den stil. Begynder at grave en lille smule ud her. Ikke så meget, fordi jeg skal ikke bruge så meget plads. Så det var smart. Fordi jeg skal bruge en eller jeg kan mal sådan en stald. Nej, ikke en stald. Hvad hedder sådan noget? En stald. Hvad hedder en barn på engelsk eller på dansk? En stald. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Men i hvert fald sådan en, hvor jeg kommer til at køre og grise og får for eksempel og hunde og heste og alt muligt ind i. Som jeg har lavet et lille design på inde på min kreative verden, som jeg tænker, vi tager et kig på lige om lidt. Men ja, i hvert fald så har jeg klædet en lille smule land her ud, så det kan komme derover. Fordi jeg er jo begyndt at streame en del her, i hvert fald tæt på en gang om ugen. Og der er et par folk, der har doneret, og jeg har sat den der grænse, at hvis man donerer over 10 kroner, så får man et hus herinde på Matrix. Og det er så, jeg ved ikke, hvor mange der har gjort det. Men der er i hvert fald nogen, der har doneret over 10 kroner. Og det skal vi selvfølgelig i gang med at lave en masse hus. Jeg tænker, at nogle af husene begynder vi at lave på live streams. Andre hygger jeg mig bare med en gang imellem. Men det kommer til at tage en del tid at lave, tænker jeg, alle hus. Så ja, det var egentlig sådan lidt det om det her område. Og så har jeg faktisk også begyndt at bruge næsespray til min næse. Hvorfor kan jeg ikke løbe? Sådan der. Og det plejer at virke. For som de sidste par gange, jeg er optaget og til stream. Men lige i dag. Lige præcis i dag. Der gad den bare ikke lige. Og jeg er stadig snottet, det kan jeg nok godt høre. Fordi jeg snøftede to gange den her episode, tror jeg allerede. Fordi de andre gange, der jeg tror ikke, jeg lagt mærke til det. Men der snøftede jeg slet ikke i min seneste par videoer. I hvert fald ikke. Så er det måske sådan en eller to gange i løbet af hele videoen. Ja, men det gad bare ikke lige virke i dag, hvilket er noget. Det er så ligger der en kylling nede. Nej, hvor er det komisk. Jeg kan ikke engang slå den. Det burde vi næsten tage et billede af. Da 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 da. Det bliver nok ikke thumbnail, men nej, hvor ser det godt ud. Hvad så? Hvordan går det? Nej. Den er nok faldet ned igen der. Ja ja. Men jeg tænker lige, at jeg samler lidt guld op her, og laver lidt golden, ej, det golden nuggets, det golden, golden ingots. Hvad har vi egentlig i de her testes her? Noget sharpness og alt muligt andet crap, vi kan, det har jeg brug for. Jeg vil lige se, hvor meget vi kan få ud af det her. Det er sikkert ikke særlig meget. Og nu satte jeg det også forkert, så det er jo bare helt vildt smart. Igen der, smart i også, ja. Så meget vi kan få på her. Sådan. Så kan vi lige samle det hele op igen, sætte det sådan der. Det blev langt fra til en stack, men nu må vi så klare os med det, ikke? Men mens vi lige går her, så er der en ved navn JJ Disto, som han er sådan en, der sådan, altså han er engelsk, ikke? Eller han er dansk, og man laver sådan nogle engelske Minecraft-videoer. Og han er sådan ret god til at lave speedarts og avatar arts, eller hvad man nu lige vil kalde det. Rigtig god til at lave, hvad hedder det, animeret grafiske. Rigtig god til at lave grafik, kalder jeg. Jeg ved ikke lige, hvad jeg vil kalde det.
Men han havde sådan en konkurrence her for et stykke tid siden med sådan en 400 subs special, tror jeg det var. Om at den første, der svarede på hans tweet, vandt så en gratis Minecraft avatar tegning af ham. Så jeg svarede på hans tweet. Jeg var heldigvis den første, så jeg vandt den. Og den kommer op på skærmen, den han har tegnet lige nu. Og jeg synes altså bare, at den er virkelig... Jeg synes, den er meget, meget flot. Det synes jeg, den har gjort godt arbejde på. Jeg må lige snakke med ham om, fordi jeg vil meget gerne have den der som baggrund, fordi den ser så mega awesome ud. Men det kan jeg så ikke helt igen, fordi jeg kan ikke... det passer ikke ind som en baggrundsskærm, og jeg skal lige... jeg bruger Paint til at lave thumbnails med og sådan noget, så... Det kan Paint ikke helt finde ud af. Men ja, jeg skal vist snakke med lidt mere om det. Kommer vi herover, så har vi det der tårn der, som jeg meget gerne vil have lavet sådan en mega syg speed op af, men det blev så ikke til. Der mangler stadig tag, og måske en lille indskumpning nede i bunden der. Men ellers så er det her område egentlig, når vi får lavet to af dem der med tag på, pretty much done. Og så tænker jeg, at vi får lavet et, måske et træ, der går sådan ud af siden der, hænger ind over søen, og så med sådan nogle glowstone limes, der hænger ned eller et eller andet. Det vil se mega fedt ud. I hvert fald så tror jeg, at jeg vil gøre sådan, at altså, jeg har ikke pyntet mine områder op endnu. Det er derfor, det ikke er så pænt. Bygningerne er selvfølgelig okay, men området er ikke så pænt. Det vil sige, at jeg tror, at jeg laver det her område her færdig. Det vil sige, at jeg bygger et ekstra tårn og så tag på de to. Så tror jeg, at vi begynder at pynte op. Og det bliver nok i næste episode. Eller jeg tror, at vi bygger det der færdig i næste episode. Fordi jeg er meget tidspresset lige nu, så det bliver bare lige en hurtig episode på omkring 20 minutter, hvor jeg lige viser et par ting og laver nogle updates herinde på Matrix, hvad der er sket i den måned, jeg har været væk. Men jeg har desværre ikke så meget tid lige for tiden, for jeg arbejder meget på mit map. Jeg har mit job, jeg skal tænke på. Skolen selvfølgelig også. Jeg vil prøve at se, prøve at få så meget recording tid ud, som jeg nu kan. Fordi det er stadig rigtig, rigtig sjovt at record. Det er virkelig noget, jeg bare godt kan lide at lave, men jeg har desværre ikke så meget tid til det. Men i hvert fald så tror jeg, vi er færdige her, og jeg tænker bare, vi smutter over til det næste, vi skal i dag. Så, jeg sad lige og tænkte på Aliens seneste Matrix-video, hvor han jo bare placerede blomster hele vejen ned, som faktisk ikke var meningen, som man nu måtte troede. Fordi det er jo kun meningen, at vi skal sætte en blomst her, hver gang vi har lavet en episode. Det er han så ikke helt overholdt, vil jeg se. Så jeg tænker, jeg vil gøre lidt rydde op. Arbejde her, hvis jeg kan få fat i det hele. Nok ikke alt sammen. Jeg mister nok noget af det, men det er godt, jeg tager nogle potterplanter med så. Og når jeg er færdig med det, så tror jeg bare, at jeg vil give Alien et lille visit, og så lige lære ham en lille lærestreg. Så, Los Elias, nu er det på tide til at betale tilbage for alt det, du har gjort mod alle andre. Vil bare sætte potterplanter over det hele. Nu skal lige passe på, at jeg sætter dem ned i floden igen. Sådan der. Men imens jeg lige selv lige har tænkt, så kunne jeg jo snakke om et par ting. Som I kan se, så har jeg jo stadig den der Yoshi MC account, og jeg vil bare igen takke Frostblock for at, give mig nogle penge, så jeg kan have råd til at købe en ny account. Desværre så har jeg fundet ud af, at man i 1,9 kan skifte sit account, men det er jo også fint nok, at jeg først gør det nu, fordi ved 1,9, det kommer nok til at tage lidt tid, før den update den kommer ud. Men ellers så jeg vil bare meget gerne sige mange tak til dem. Jeg er meget glad for, at de gider at give mig nogle penge. Det er nok alle, der lige gider det. I hvert fald mange tak til Frostblock. Der er et link til dem i beskrivelsen, hvis det var det. Så var der noget andet, jeg også snakker om. Jo, det er fordi her, ikke for nylig, men sådan ret langt til siden, der skete et eller andet, jeg trykker på en eller anden mærkelig knap, og så blev min skærm lige pludselig sådan orange-agtig. Det kan jeg ikke... få væk igen. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg kan snakke om det før nu, men det kunne jo være, at nogen af jer vidste, hvorfor det sker. Så hvis der er nogen af jer derude, der er sådan lidt computer-nerd-agtige og ved, hvorfor det sker, så må I meget gerne skrive et eller andet i en kommentar eller sådan noget. Fordi jeg ramte bare en eller anden knap, og så stod lige pludselig gamma correction på min skærm, og så kan jeg ikke få det væk igen. Det er sådan lidt nederen. Så har vi har ikke flere krukker tilbage, så det er bare når jeg går rundt og fylder dem i. Så kan han ellers selv lære, hvordan det er at potte blandt over det hele, ikke? Ikke Los Elias. Og ikke glemt at få skilt med. Så det er smart. Så får vi også snart en Attack of the Bee Team server.
som meget gerne skulle komme ud i dag, hvis jeg når at få uploadet den her video om søndagen. Hvilket jeg meget gerne skulle, fordi jeg har sagt det en måned siden. Ja. Sat jeg en heroppe? Nej. Men ja, Attack of the B-Team, og det er ikke sådan en... Jeg vil ikke helt kalde det Matrix-server. Der er selvfølgelig et par Matrix sammen med, hvad så med Saki og Kovates og Nufi og en hel masse andre. De er ikke sikre på, om de lige gider. Jeg er sikker på, at de gerne vil prøve det, men... De, no, eller for eksempel Kovacs og Nufi, de er nok lidt mere til Pixelmon. Ja, det er i hvert fald, hvad jeg går ud fra. Men for eksempel mig og Elias, vi kan ikke rigtig lide Pixelmon, selvom det var Alien, der fik Pixelmon op at køre. Men ja, ellers så synes han, vi havde brug for en ny modded server, som handlede om lidt andet end bare Pokémon, og det synes jeg da også. Så diskuterede vi lidt de forskellige modpacks. Og ja, sådan Attack of the B-Team er egentlig den eneste modpack, jeg kan lide at spille. Den er, altså med Pixelmon, det er et helt andet spil. Det er Pokémon, det er ikke Minecraft. Altså, jeg spiller jo Minecraft, fordi jeg kan lide spillet af Minecraft, og ikke fordi jeg kan lide Pokémon. Nu kommer jeg sikkert at sige, at mods skal til for at ændre spillet, men hvis det var til for at ændre spillet, så vil det ikke hedde den mods. Fordi et mods, det er en modification, altså en modifikation af det hele. Ikke en game changer, som man også skal kalde det. Var det egentlig ikke det hele? Det tror jeg. Og vi er ikke flere potteplanter. Og lige her mangler vi. Og der. Og her. Der er ikke flere steder, vel? Nej. Jeg tror ikke, skulle det være, hvis der er noget her bagved. Nej. Så tror jeg, vi skal ind til Alien lige at låne lidt træ til nogle skilte. For det har jeg glemt at få med. Josh ellers forbereder. 3, 3, 3. Der har vi masser af skilte. Der låner lige 16, jeg tror ikke, at der er noget imod. Sådan der skilte. Hvor sætter vi dem? Dem sætter vi her. Kan vi ikke det? Jo. El. .. Jeg er meget skuffet over dig. Og så sætter lige nogle flere prikker. Hvad skal vi så skrive her? Hvad skal vi på land? Skal vi tage skiltet væk igen? L. .. Jeg er meget skuffet over dig. Der er lige en pigmand. Skal vi lige nok ham? Uden at dø selv. Farvel. Nej, han dør ikke, fordi han rammer vand. Det er smart. På det andet skilt. Du har overtrådt. Det kan ikke stå på et ord. Du har overtrådt. Hvad siger vi, han har overtrådt? Han har overtrådt blomster placerings, og så går vi lige herover reglerne. Skal vi lige sådan her. Side 188 paragraf, for der er selvfølgelig en bog omkring det her paragraf 11. Og så siger vi igen linje 12. Sådan der. Og så skriver vi videre herover. Sådan der. Og du må derfor. Problemet skal lige et R på. Sådan. Det er så sjovt at sidde mig. Sidde stave. Du må derfor ikke bøde for dine forbrydelser. Skal lige et R på. Og hvad siger vi så? Hvad skriver vi så? Er det det? Er det det, vi skriver? Hvis dette sker igen, kan det få... Nej, kan jeg skrive få? Ja. Katastrofale følger. Og så skriver vi lige her. Skal vi skrive hilsen også et eller andet sted? På den sådan der. Det er meget rodet det her. Venlig hilsen. Hvad siger vi så? Kan vi ikke finde på et eller andet mega sejt navn? Ligesom sådan... Yoshi Eye. FBI. Det kan vi ikke, kan vi? Ej, hvad gør vi? Jeg siger bare venlig hilsen. Nej, jeg kan ikke finde på noget. Hvad sker der?
Vi skal finde på et eller andet. Hvilken hilsen hvad? Eller vi skriver ikke, hvem det er fra. Så bliver han endnu mere Max Timpson, og så bliver han bange, medmindre han ser min video selvfølgelig. Ja, det tror jeg, det var det herfra. Så Elias, hvis du sætter blomster op i endelig igen, uden at have lavet så mange videoer, hvilket jeg ikke tror, du har gjort på en gang, så hvis du gør det igen, ikke? Det kan gå grueligt galt. Jeg vil ikke sige, hvad der sker, men det kan få katastrofale følger, som jeg skriver. Men jeg tror, du alt, vi lige havde med Los Angeles i dag, så jeg tænker bare, at vi smutter videre til det næste sted. Hvis vi så kigger lidt rundt i spawn her, kan I så se, at der er sket noget nyt? Nej, ikke rigtig vel. Rådhuset er stadig som der er. Vi har ikke holdt matrixvalg endnu. Det er lidt nederen. Det håber jeg på, at vi kan få holdt på et eller andet tidspunkt. Der er nogen, der sætter en lille kaktusfarm op. Jeg ved sgu ikke lige, hvorfor. Så har Crocs, eller Crocs er ikke helt lige blevet færdig med sit, den blå blok, eller hvad nu vil kalde det derovre. Og der er ikke rigtig sket noget. Bortset de var spliferenerne over. Som jeg tror Saki, Kovitas og du lavede på stream. For det stream der var så helt, eller der var jeg så helt lige at dø. Heldigvis. Men det var også unfair. De kalder mig sådan en lille overskæld der. Hallo. Guys. Der er et eller andet galt der. Kan jeg... Er det fordi det er spawn? Fanden skal der? Ja, enten er min internet connection, der går fuldstændig græssat. Den er på maksimum. Jeg synes bare, der er et eller andet galt med belysning her. What? nu burde vi da i hvert fald være ude af spawn. Ja, da drenge, jeg prøver lige at relog. Det var bedre. Nu kan jeg smadre ting. En relog, det hjælper næsten altid. Men i hvert fald så er de ved at få lavet den spliferene derovre. Og som jeg ved at fortælle, jeg var ved at fortælle. Det der, det kigger vi lige på lidt senere. Ja, så kommer jeg jo til at mine duen ned og sætte noget gravel og sådan noget. Så han blev sådan ret sur og begyndte at gå efter mig. Så gik Kovitas også efter mig. Og de gik bare alle sammen efter mig, hvor så det var Saki. Og sådan lidt fat dø. Men der er sådan lidt unfair, når man er 2v2. Så ja. Den lille fyr herovre, ham var jeg næsten lige ved at glemme. Lad os lige smutte over til ham. Så prøvede jeg jo på en stream, og brugte sådan en halv time på at prøve at få mig ind, og han er stadig aggressiv. Og det var meningen, han så stod derinde i shoppen. Han er også meget knockback på. Og vi kalder ham så også marcipangris, som jeg håber, I kan se. Men jeg skal nok bruge et eller andet pistenværk til at skubbe ham derind, eller sådan noget. Altså for eksempel lave et hul i blokken bagved, og så er noget redstone, der går om med en pisten, der skubber ham ind. Så skal jeg også til at fjerne det der, det bliver alt for besværligt. Det kan være, at han skal have en ind til at hjælpe mig med det her. Jeg ved ikke lige helt, hvordan vi gør. Hvad så? Ritabasse. For det andet er stadig aggressiv. Jeg troede, at når man gik sådan væk i et par minutter, eller et eller andet, så var han ikke aggressiv, men fordi det er i spawn, så kan chunken jo ikke blive unloadet. Det tror jeg, det er noget med det, jeg gør. Man er ikke kommet i hvert fald til at stå der en del tid, så hvis folk de prøver at åbne døren og gå ind og købe noget guld, men han skræmmer mine kunder væk, så vi skal have fjernet ham på et eller andet tidspunkt. Jeg tror egentlig, det var alt, vi havde for i dag. Det blev jo ikke verdens længste episode, men jeg skal ind og have spillet noget Attack of the B-Team, som meget gerne skulle åbne i dag, og jeg skal også have renderet den her video ud til i dag. Der har ikke været så mange videoer på det seneste, jeg bruger rigtig, rigtig meget tid på mit map, lige for ny for tiden. Derfor vil jeg også råde jer til at gå ned i beskrivelsen og trykke på Twitter, og så gå ind og følge mig der, for der kommer små spoilers ud af det. Vi er kommet ok langt med det, men der er stadig rigtig, rigtig lang vej til slutningen. Og så tænker jeg ellers bare, at vi slutter af nede i End, som tager lige en blomster, så er vi klar. Og så ses vi bare i End. Jeg kom lige i tanke om, at den der ene Azure Bluet, eller hvad vi nu lige fik der, er der sådan lidt overflødigt, for vi har jo alt muligt andet, men jeg tænker, at vi tager sådan en Allium der, og så sætter vi den i lige her, tænker jeg. Og så har vi ellers lavet en episode. Jeg vil bare lige sige mange, mange tak, fordi I så med i dag, og håber I nød videoen, og alt det der andet stas. Sådan der. Nu håber vi bare, at alien har fået sådan en lille lærestreg, så han ikke gør det igen. Eller andre steder, eller bare gør noget helt andet med at sætte blomster.
fordi jeg er blomsterpolitiet. Det får jeg nemlig løn for. Men ja, i hvert fald mange, mange tak, fordi du så med i dag. Håber jeg nåede videoen, og det bedste for dengang. Og igen, masser over. Og vi ses.